Gå gennem København en tidlig morgen. Oplev byen vågne og få liv. Nyd stilheden. Før godt 1 million københavnere og de mange besøgende forvandler hovedstaden til en dynamisk storby. Et businesscentrum. Et shoppeparadis. En kulturby. Et fristed. Skru over Slotspladsen og sig hej til dronningen. Se Christiansborg, hvorfra landet styres, og få et glimt af de folkevalgte på vej til arbejde. Lad dig friste af stormagasiner og specialbutikker, secondhand og loppemarkeder, dansk design og international mode. Gå i Andersens, Kierkegaards og andre store danskeres fodspor. Se byen fra vandet eller lidt fra oven. Gør som danskerne. Tag et stykke smørrebrød til frokost. Eller tag en dukkert i havnebadet midt i byen. Bliver du træt i benene, så lån en cykel. Du når langt på kort tid, for København er komprimeret, og byen er effektiv på sin egen afslappede måde. Nyd livet i Nyhavn. Kom i den gastronomiske himmel, hvor byens Michelin-stjerner blinker. Tag på eventyr i Tivoli. Og kast dig ud i byens pulserende natteliv. Taber du dit hjerte i København, bliver du ikke den første. Og sikkert heller ikke den sidste.